Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der spiller vi Pokémon Go, som I kan se. Og ja, jeg er lige begyndt. Min første Pokémon, det er Bulbasaur. 14 CP. Lad os fange den her med Chop. Så et Great Throw. Ja. Ny Pokémon ind i Pokédexen. Ja, så level 3. En Meowth. Den skal jeg have 100%. Så 1, 2, 3. Ja tak. Så ja. Skal vi lige se mine Pokémoner? Se. Hvorfor er der kommet stjerne ved dem? Hvad er det for noget? Ja, væk med den stjerne. Så ja, lad os bare gå videre. Hvor skal jeg gå hen? Jeg tænker, vi skal op til det her. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Ja, hvad er det? Den skal vi op til. Ja. Han snakker bare derude. Snapchat. What? Ja, lad os lige skynde os herop. Ja. Efter lidt tid, så er vi kommet herop, og nu kan jeg lige finde ud af, hvad det er. Ja. Okay. Ja. Okay. Hvorfor ryger jeg bare ud af den igen? Nå, den her side, eller hvad den hedder, den fanger jeg lige. Sådan der. Så blev den sgu fanget. Hov, nu kommer jeg til at gøre den favorit. Det var ikke det, jeg prøvede. Level 4! Nice! Hov, jeg ramte ikke. Sådan. Der ramte jeg. Så lad os bare gå videre. Hvor skal vi nu gå hen? Nu kommer jeg. Hvorfor kommer jeg hele tiden til at gøre min favorit? Det er sgu da irriterende. Ja. Hvad siger han? Det der, det vil jeg gerne have. Hvorfor? Jeg føler, jeg kan gøre noget med den der. Så. Magnemite. Den skal lige fanges. 1, 2, 3. Sådan fanget. Sådan der. Hvorfor? Sådan. Hvad er det? Bronze medal. En bronzemedalje simpelthen. En abra. Abracadabra. Nu skruer jeg lige lidt ned. Jeg har lidt høj lyd på. Så ja, så er Abra fanget. Ja, en Shinx.
Nice. 1, 2, 3. Så er den sgu fanget. Ny Pokémon ind i Pokédexen. Level 5. Man brokker sig aldrig over et nyt level. Et æg. Hvad kan jeg gøre med det? Æg. Der. Ja. Den der. Så. Nu skal jeg gå 10 kilometer. Det tror jeg ikke, jeg kommer til i den her video. Hvad er det her for en? En sur fisk? Hvorfor er fisken sur? Jeg vil bare gerne vide, om den er okay. Så. Fang 8 Pokémoner. Så klarer jeg en quest. Ja. Så. Ja. Hvor claimer jeg min quest? Der. Der. Sådan. Hvilken skal jeg tage? Jeg tror, jeg tager Scorbunny. Ja. Så. Nå, nu skal jeg lige se, om jeg kan finde nogle gode Pokémoner. Godt. Så vi snakker ikke om, at jeg lige har sådan troet, og jeg er optaget i 8 minutter, men så har jeg faktisk ikke optaget. Ja, det snakker vi ikke om. Men ja, jeg har haft set, at man kan tage sådan en body på. Og mit body går faktisk hernede. Jeg vil ikke lige få. Der. Det er en Scorbunny. Og jeg har også fundet ud af, at man kan tage den Daily Adventure på. Det er den, du kan se, der er en ting, blå ring rundt om mig. Det er den Daily Adventure. Og det gør, at der spawner flere Pokémoner. Men jeg har også unlocket ret mange quests. En lille hund fik jeg åbenbart. Hvorfor fik jeg en lille hund? Nå, den er meget sød. I guess. Ja. Og så lader mig lige gå ind og claim nogle af mine andre quests også. Den der, og den der. Nu fik jeg også en quest, der hed gå 1 kilometer. Den klarede jeg så også lige. Det flyver bare ind med quests. Klarer jeg noget herinde? Det har jeg ikke. Fair nok. Der. Var der ikke andet? Jeg troede, der var mange flere. Men ja. Så er jeg sgu level 9. Det er vildt nok, jeg er kommet 9 levels op. Allerede. Og jeg har jo ikke spillet i så lang tid. Men ja. Så nu leder jeg bare efter nogle gode Pokémoner eller noget. Jeg tænker, at vi skal herop. Hvad er det? Hvad er det for noget? Zapdos? En eller anden. Jeg ved ikke lige, hvad den hedder. Og så hende her. Ja. Og hende her. Hvilken skal jeg tage? Team Instinct. Er det det, der står? Det tror jeg. Team Mystic eller Team Valor. Det. Jeg tror, jeg kommer til at tage Team Valor. Fordi jeg kunne meget godt lide Moltres. Og hvis I så det, så var der sådan en Moltres i baggrunden-agtigt. Så ja, hende tager jeg. Ja, der er Moltresen igen. Så, det var da dejligt. Audini. Eller Audino. Hvad hedder den? Audino. Jeg har vist hørt, at de skal være ret svære at fange, den her. Ja. Sådan der. Ja, den tror jeg skulle blive svær at fange. Så, den der. Audino. Ej, okay, den kan jeg lige så godt give op på nu. Den der. Den skal jeg gerne lige have. Sådan. 11 CP Beldum.
Sådan der. Det var det dejligt. Jeg tror, den er level 0, den her. Jeg kan... Nå, det var sgu da sejt. Så kan jeg se, hvor god den er, eller hvad? Skal jeg så lige tjekke alle mine Pokémoner igennem og se, om jeg skal slette nogle af dem? Like og subscribe, hvis I lige tænker, at jeg skal lige tjekke mine Pokémoner igennem. Jeg synes, at jeg skal like og subscribe. Det lyder som en fornuftig idé, hvis du spørger mig. Ja, så det. Den beholder jeg, den ser fint nok. Den ser fint nok ud. Sådan. 24 Pokémoner. Så tjekker vi lige. Er den god? Nej, den skal slettes. Ej, ved I hvad? Jeg tænker bare, at jeg giver dem en stjerne, hvis jeg skal beholde den. Den skal jeg ikke beholde. Ja, den tror jeg beholder. Det er også kun fordi det er mit første. Og jeg vil gerne beholde mit første. Den er meget god, den der. Den vil jeg ikke. Den vil jeg gerne slette. Den vil jeg også gerne slette. Også den her. Og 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 den her. Den her, den vil jeg faktisk gerne beholde. Nu kommer jeg til at trykke. Sådan der. Den vil jeg gerne beholde. Den vil jeg faktisk også gerne beholde, den der. Den vil jeg ikke beholde. Ikke beholde. Gerne. Der. Sådan. Den der. Den vil jeg også gerne beholde. Og så. Den vil jeg også gerne beholde. Meget gerne. Jeg synes, jeg har rimelig mange gode Pokémoner. Skorpion, den vil jeg. Den vil jeg gerne beholde. Den her vil jeg gerne beholde. Sådan. Så sletter jeg bare alle dem uden stjerne på. Ja. Der. Er det dem? Ja, det tror jeg. Så vil jeg vist gerne have de her stjerner af dem igen. Sådan der, sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Så. Nu er jeg klar til at kæmpe. Der. Sådan. Jeg skal meget gerne lige op og fight. Inden min telefon også løber tør for strøm. Fordi jeg har ikke så meget procent tilbage. Og nu fik jeg lige en ko. Skal jeg slette den? Ej, det skal jeg. Hvis du spørger. Hvad er det der for en? Nej. Den vil jeg gerne have. Den er godt nok stor. Det er den største Pokémon, jeg har set til daglig. Så ja. Så er den god? Jeg vil gerne have den. Lige sige, den er god. Den er dårlig. Jeg vil faktisk gerne lige have den der. Et lille får. Den er godt nok sød. Det er et sødt lille får. Min telefon den har bare ikke løbet tør for strøm, inden jeg når op til det der raid. Nu glemte jeg at tjekke dens IV's. Nej, der. Ja, sådan der. Ved du hvad, jeg beholder den bare. Og hvis der er nogen, der spørger, så er det i hvert fald ikke fordi, at jeg ikke kan magte at slette den. Jeg skal ned og have den der. Den skal jeg have. Den skal jeg 100% have. Jeg prøver lige at løbe derned.
Men ja. Lige om lidt tager jeg derned. Så. Godt. Så nu er vi kommet over til raided. Og nu finder vi faktisk ud af, om jeg kan solo et 1-stjernet raid. Nu finder vi ud af, om jeg kan solo et 1-stjernet raid. Godt. Så det er min bedste Pokémon, det her. Det passer meget godt. Nu tror jeg bare, jeg skal vente. Indtil den der timer, den går ud. 3, 0. Nu går vi ind på raid. Så finder vi ud af, om jeg faktisk kan solo det her raid. Det håber jeg kan. Det håber jeg virkelig, jeg kan. I må undskylde, hvis jeg har larmet lidt i baggrunden. Der kører ret mange biler. Sådan. Sådan. Dodge. Ja da. Så, vi vil med at angribe Chansey. Du kan gøre det. Du kan gøre det, Chansey. Jeg tror, jeg vinder det her. Undvig. Nej, jeg nåede ikke undvig. Nej. Ja da, Chansey. Jeg bliver nødt til at undvige alle dens angreb, hvis jeg skal kunne vinde. Sådan. Jeg når det her. Jeg kan godt nå det. Jeg bruger ikke angreb før den her angrebet. Det kommer jeg ikke til, fordi så kan det være... Okay, jeg har 2 angreb. Jeg bliver nødt til at bruge begge. Oh shit, nu gjorde jeg det. Dodge, undvig. Nej, jeg nåede ikke at undvige. Den er på halv liv. Så, nu kommer den her ind. Jeg ved ikke, om den er god, den her. Ja, den skader fint nok meget. Jeg kan godt vinde det her. Jeg kan godt vinde det. Kom nu. Kom nu, jeg har 90 sekunder. Kom nu. Jeg når det. Kom nu, jeg skal nå det her. Fik jeg den? Jeg tror, jeg fik den. Ja da. Det er så vigtigt. Det er så vigtigt, mand. Så, 3 rare candy. Så, jeg fik alt muligt godt. Okay, så jeg har 15 balls til at nå at fange den her. Det kan jeg godt. Jeg tror sgu på, at jeg kan gøre det. Brug den der. Ja. Ja da. Et nice throw. Ja tak. Jeg fik den. Ja tak da. Nå, men jeg tænker, at det her det bliver nok alt for den her video. Ja. Det bliver nok alt for den her video. Jeg håber, I vil se med. Og vi slutter lige af med at komme level op. Jeg håber, vi ses i næste video, og så... Ja. Hej hej.